Ja, ja. Jeg sidder bare lige og monterer. Nej, til gengæld så gør vi det smukt. Nej, det ved jeg ikke. Ja, det er smukt. Ja, smukt. Ja, okay. Okay. På starten. Vi jager dem. Meget tæt på. Altså, den optager den. Ja. Tror jeg. Den der. Jeg har ikke stået den. Eller noget. Det fik den vist, det der. Ja, det havde jeg ikke ret med der. Jeg troede, at den var lige ud af telefonen. Bang. Du skal lige se på kameraet.